sammen. I den her video vil jeg vise jer tre outfits, som man kan have på til jeres dimension. Jeg vil også lige sige tillykke til alle jer, der afsluttede folkeskolen. Men lad os bare komme i gang. Det første outfit kalder jeg et lidt classy outfit. Det er meget stilet, og det består af en mindre grøn skjorte fra H&M. Nogle bukser fra Zara. Støvletter fra H&M også, og så har jeg lige taget nogle sobriller på, fordi jeg kan, og de er også fra H&M. Det andet outfit er meget afslappet og også ret komfortabel. Det består af en kjole, eller det er egentlig en lang top eller trøje, fra H&M's Divided-sektion. Min leggings ved jeg desværre ikke hvorfra, men jeg ved, at man kan købe nogle, der minder rigtig meget om den i Matas. Og igen nogle støvletter fra Jette Riis. De her støvletter er rigtig gode at gå i, fordi deres hæl er ret tyk, så man risikerer heller ikke at vælte, når man skal op og have sit bevis. Det sidste outfit er meget feminin, men det har et lille touch af en skater og nogle sneakers. Min top det er en del af en kjole, som jeg købte i Sparks. Og indenunder den har jeg bare en sort top på, som ligger helt gennemsigtig. Så min nederdel er fra Topshop, og mine sko er fra Converse. Så det var egentlig de tre outfits. Det er nogle rigtig hurtige outfits, man lige kan smække sammen til dimensionen. Jeg skal selv til dimension i morgen, så jeg vil rigtig gerne have, at I alle sammen kunne skrive en kommentar om, hvilket outfit I synes, jeg skal vælge at tage på, fordi jeg aner virkelig ikke, hvad jeg skal gøre. Og hvis du har en video ude nu allerede med dit translokation eller dimensions outfit, så sæt det som et videosvar. Jeg vil mega gerne se, hvad I andre havde på. Og som sagt, til sidst vil jeg bare sige tillykke til alle jer, der er afsluttet folkeskolen, og vi er sommerferie nu. Og så hæng i til jer, der lige har nogen tilbage igen. Og så ses vi i næste video. Hej!